Godmorgen fra dag 28. Vi er på vej ud af Sharia, og planen er at gå til Porto Marin. Det er 22 km herfra. Det er planen. Hvad laver du egentlig? Bærer du rundt på kattemad? Vi fandt et sted ude midt på landet, der var åbent, og vi kunne få kaffe. Vi har 100 km tilbage til Santiago. Vi er ved at være i Porto Marin,